Goddag og velkommen til det første rigtige afsnit af Giv mig mit fordømte rør med diamanter på. Eller måske er det indledning nummer 2. Det er der ikke helt nogen, der ved. Nu er målet i hvert fald at få givet os en topklasse, spitzenklasse, klasse til at få ordnet det her mål om at få min diamantkammo til mit RPG-rør. Og lad os bare tage den her og tage fast på. Ideen er, jeg kun har et secondary, som er den her skide RPG. Nu skal I se, om det er for en, der er. Er det den der? Det er den der, ja. Ideen er kun at have den, fordi så kommer jeg ikke til at skifte over til et andet våben i en desperat ildkamp og ødelægger min forhåbentlig tremands streak. Og eller ikke engang tremands streak, det er triple kill. Så derfor så kan jeg kun løbe rundt med den, og det er også derfor, det kommer til at messe op min stats helt meget. Nå, det er lige meget. Lad os se en gang. Vi mangler den her skulls. Og for at få den, så skal vi som sagt have triple kill metal til min RPG. Når vi har fået den, så har vi fået alle de dejlige camo. Så får vi guld. Det betyder, at vi får den her guld. Den her guld, så det betyder, at vi får diamant. Diamanter. Så. Hvis jeg har med Samurai Warrior'en på, så kæmper vi bedre. Det er bevist. Ikke noget primært. Men, her tænker jeg, at vi skal selvfølgelig ikke have lethal, for vi skal jo kunne komme til at slå folk ihjel med granater. I stedet for, skal vi have nogle taktikere. Nu giver det mening. Og det, som der man så kan gøre, det er jo for eksempel at lave en chuck charge, der er dem her, man kaster ned på jorden, og så psh, rammer de folk. Men nej, jeg har faktisk en lidt bedre idé. Fordi sådan en, det var sådan en, man ville lave, hvis man lå et sted og campede. Og selvom jeg tror, det er en god idé at sådan, i hvert fald forsvare et område. Eller måske at hoppe ud et eller andet sted, hvor der er modstandere sådan samlet. Så tror jeg, i stedet for det bedre at bruge concussion grenade, fordi concussion... Jo, concussion, ja. Den var nemlig ny i Black Ops, så den er lidt overpowered. Men der er sådan... Det er den granat, hvor når man bliver ramt af den, så kan man ikke sådan bevæge sig ordentligt i, jeg ved ikke, 4 sekunder eller sådan. Sindssygt. Måske endda mere. Den er væsentligt bedre end flashbang. Problemet er så bare, at de gav et tactical mask, som desværre fjerner effekten, eller formindsker den væsentligt, effekten for flashbangs, concussion grenades og shock charges. Men det er lidt den, vi må gå efter. Hvad kan det ellers være her? Dem tager jeg to af. Så lad os se engang, vi har nogle perks. Det vi kan gøre, jeg kan se, at vi kan få 5 perks i alt. Lad os se her engang. Score streaks behøves vi ikke. Lightweight er måske en fordel. Ghost. Lightweight. Flag jacket kunne også godt være meget rar, så vi holder os i live. UAV, den er måske ikke så nødvendig. Det er som sagt ikke nødvendigt, at vi skal have en streak. Det er simpelthen en triple kill, så det er sådan mere eksplosivt, det skal ske. Det skal ske lige pludselig. Vi behøver ikke stå og gemme os sådan et sted. Så lad os tage lightweight, og så tænker jeg at tage flak jacket. Sådan der. Lad os se her engang. Flinchless, den er altid god. Svær at dræbe. Swap hands, den er... Eller den er måske faktisk god, fordi vi skal kaste med... Vi skal jo kaste med vores granat. Og jeg mener, at den tæller med som equipment. Den der kan måske også godt være god, hvis man overlever. Men så er der lidt træ, vi skal bruge. Vi skal faktisk bruge den der. Det var... Perk 2. Så siger vi fast hands. Sprint er ikke nødvendigt. Den der... Jeg tror, jeg tager tactical mask. Og det er fordi, at jeg skal... være meget konservativ, når jeg sprinter. Det vil sige, at jeg kun sprint helst, hvor jeg ved, jeg er i sikkerhed.
for ikke at blive en pludselig bare på stød på modstander, fordi at selvom jeg har den her dexterity, så har jeg meget lille chance for at vinde en skudduel med den her mobberdreng. Så jeg tror det er... Ja, den skal selvfølgelig være guld. Cool. Skal måske den samurai, for ligesom jeg så passer det sammen. Det tror jeg vi må gøre. I kan også se, selvom jeg er blevet prestige master, som det hedder, når man er top max prestige og max level. Jeg har også efterfølgende max, så det våben herud, fået 2 stjerner på det. Jeg har bare stadig ikke fået den skide accomplishment. Nå. Så er selvfølgelig kun én ting tilbage at gøre, det er lige at give den et ordentligt navn her. Hvad skal den hedde? Den skal hedde... Boomstick. Det er vist egentlig en shotgun. Referencen er fra en af de der Army of Darkness, men nu må vi lige bruge den til vores rør af eksplosivitet. Og så var det som sagt, jeg overvejede lidt at bruge hardcore. Der er faktisk forholdsvis mange spil, der spiller det spil. Spil, der spiller sig selv. Nej, der er forholdsvis mange spillere, der spiller det, hvis man kan se dernede, hvor mange spillere der er online lige nu. Party Games tæller faktisk også. Er der noget, man kan bruge til noget? Nej. Men der er der som sagt, at jeg overvejede hardcore. Og egentlig game mode, jeg tænker, der er så god, det er den, hvor at folk de samles. Altså hvor Team Deathmatch og Kill Confirm, der løber folk sådan lidt random rundt på banen og skyder hinanden. Den her Domination, der er der forhåbentlig en håndfuld spillere, der samler sig omkring nogle flag. Så altså man bedre kan samle dem i en lille klump og skyde dem. Det er i hvert fald min forhåbning.